Velkommen til Godmorgen Danmark. Sidste nyt. Vi har lige fundet Rakel i sit nye tv-vært. Hun skal være vært på Godmorgen Danmark i stedet for mig, Mikkel Mortensen. Nu ringer hendes telefonlinje. Vi venter lige med at tage et interview. Hallo skatter, hvad laver du her? Nu var hun kæft. Det var lige Rakel, nu kæft. mors far, der har apoteket i Åben Rå, som er så med årgang 0. Her kommer hun, damer og herrer. Jeg hader paparazzier. Rakel, er det ikke meningen, at du skal være vært i Godmorgen Danmark? Undskyld. Ja, det er rigtigt, og du ved godt, 30 gange 30, det er faktisk 130, tror jeg. Okay, jeg så dig her til lægen i morges. Og der var jeg til læge med en privat sejr. Og jeg så ved dig og din mor. Din mor havde meget svært ved at trække vejret. Hvad skete der for hende? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror faktisk, hun fik et anfald. Hun hostede sådan her. Okay, og så din veninde. Jeg ved ikke, hvad hun hedder. Hun havde briller. Hvad var det med hende? Hun kommer fra England, og hun holder bare ferie ved jer, eller hvad? Ja. Yeah. Okay, her kommer Rakels nye sang. Give me money, money. You got about party. Ører på Ved du hvad? Excuse me, you're a hair guy. Damer her, det var Rakel. Du er ikke færdig. Så ses. det var selvfølgelig Rakel fra Åben Rå. Håber I ser med næste gang. Vi kommer tilbage fra Godmorgen Danmark med Rakel. Ses YouTube. Ses.